Det gør du bare. Tag den bare af. Det er for sindssygt det der jo. Det er vanvittigt der jo. Det er jo det hovedet. Prøv at høre, den der pølse er jo ikke engang levende. Hvor lang er stor? Den er ikke så lang. Jeg var nødt over. Okay, jeg tør at gå ind og filme pølsen. Ja, det er også grill. Køber alligevel en ny, Rasmus. Det øger bare lufttilførslen, siger jeg. Ja, det er orden. Du vil gerne spise mad, det tager vi også. Pølsen. Det sker der. Ej, nej. Jeg ikke kan ramme. Ja. Svagt, du skal rette fævn. Fuck, det var så. Ej, nej. Ej, kæft, det er godt det der. Ej, det er det sindssygt. Ej, prøv at se den også. Nej, det var taget helt igennem. Prøv at se, jeg ramte pølsen. Det mangler spidsen. Den var der ikke et bold der i forvejen. Fuck, det er vanvittigt. Var der ikke et bold der i forvejen? Er den gået igennem? Nej, det var der ikke. Ja. Det var der så. Den har ikke lavet det hul der. Prøv at se Det har den. Prøv at se flisen dernede. Der er sådan her lille... Vi er nødt til lige at tage... Nej, hvor er det vildt, mand. Hvor er det sygt. Du kan ikke hjælpe med det her. Det kan du virkelig. Bare virkelig med hjælpen. Altså, hvis I først havde ramt den der pølse.